Hej, jeg hedder Nila, og jeg er psykolog. Jeg vil gerne fortælle dig lidt om sorg. Sorg, det er en følelse. Det er at være trist, det er at være ked af det, og også nogle gange grædende. Sorg, det er en følelse, som kommer efter et tab. Det kan fx være et dødsfald, men det kan også være andre former for tab. Og alle kan føle sorg. Det kan børn, det kan unge, det kan voksne, og det kan gamle. I rigtig mange kulturer, så er der mange ritualer forbundet med det at sørge, særligt i forbindelse med død, hvor sorgen den får en helt bestemt plads. Der er ritualer lige fra at gå i kirke, i moskeen, i templet og også tiden efter. Ritualer for, hvordan man skal gå klædt, hvordan man skal henvende sig til andre osv. Så på den måde så er sorgen jo en meget indadvendt følelse, men alligevel så er det altså forbundet med noget socialt. I Danmark der har vi meget få ritualer, når det kommer til at sørge. Du bestemmer selv, hvordan du vil håndtere din sorg, hvordan du vil gå klædt, hvordan du vil henvende dig til andre osv. Og det betyder jo, at du skal opfinde rigtig meget selv. Tidligere der har man inddelt sorgen i forskellige faser. Men i dag der ved man, at man i langt højere grad går ind og ud af sorgen. Det betyder altså, at man kan sidde og grine med en ven og nærmest helt glemme, at man har lidt et tab. Og så rejser man sig måske og lige går hen til vinduet eller et andet rum, og lige pludselig så rammer sorgen en igen. Så på den måde så pendulerer vi altså frem og tilbage imellem to parallelle processer, nemlig det at sørge og det at fungere i sin normale hverdag. I denne proces, hvor man går ind og ud af sorgen, der er det meget normalt, at man føler skam og skyld, særligt over, at man også kan sidde og grine og nærmest helt glemme, at man har lidt et tab. Der er det rigtig vigtigt, at du finder din omsorgsfulde side frem, som kan fortælle dig, at det er helt okay, og det er meget normalt at have de her følelser. Sorgen, den vil aftage med tiden og blive mindre intens. Men nogle mennesker, de oplever altså, at sorgen, den ikke aftager. Og så kan det blive til en patologisk sorg, og der er det rigtig vigtigt, at du opsøger hjælp fra en professionel. Min erfaring fortæller mig, at det kan være meget hjælpsomt at lave sine egne ritualer, når man sørger. For eksempel så kan man benytte sig af et sørgerum eller et minderum. Det betyder, at man på et bestemt tidspunkt på dagen eller ugen måske sætter sig ned, tænder et lys eller kigger på nogle billeder og meget aktivt mindes eller sørger over den person, man har mistet. Og herefter så kan man pakke det sammen igen og så genoptage sin dag. Man kan også skrive alle de ting ned, som man har lært af den person, som man har mistet. Og på den måde så integrere det i sit eget liv, så får den person på en eller anden måde lov til at leve videre i en. Det er rigtig vigtigt, at man ved, at der ikke er nogen forkerte eller rigtige følelser forbundet med at sørge. Det er en meget individuel proces. Der er rigtig mange mennesker, som tænker, at de burde føle på en bestemt måde, eller burde gøre noget bestemt. Men der er det rigtig vigtigt at vide, at der er ikke nogen rigtig eller forkert sorg.